Både tilbage med leg med planterne. Mit navn er Cecilia Agerbjerg. Vi hedder Leg med planterne. Vi elsker naturen og grøn energi. Vi leger med alle planter. Det smager jo udmærket. Det frembringer hygge. Sidste program fik vi en et spørgsmål fra Sarah, som spurgte, om vi går ned og falder ned fra dette tag, som vi så befinder os på. Vi hjælper denne sige og vores magiske leg med naturen, minger, som er designet af Karina her. Smukke Karina. Og i hvert fald, spurgte man, om vi går ned i fjorden og falder ned fra dette tag. Og det, hvis I ikke vil holde svar på det sidste gang, så det gør lidt ondt. Jeg har forstuet min røv, og jeg har brækket min arm, og forstrukket min fuckfinger. Jeg har evig angst for edderkopper. Så, Sarah, du skal nok aldrig hoppe ned på dette tag. Måske det der tag, ikke det her tag. Det her tag, det er noget helt specielt. Ja. Men i hvert fald, nu skal vi videre til plantekampen. Min navn er stadigvæk brækket. Ja. Nu går vi ned af stien. Så det er sagt, dit blade bringer hikke. Så, vi bevæger os ned. Og her har vi vores smukke sekretær, som kravler ned for taget. Det er elegant, det er elegant! Meget elegant. Flyd med dine leg med naturen. Jeg er mester til det her. Jeg må faktisk indrømme sidste gang, jeg kravlede på en stige. End jeg på skadestuen. Og så er det engang løgn. Tilbage til leg med planterne. Her i naturen er der kun én ting, der hjælper på smerte. Natur. Men i så fald skal vi nu finde den længste plante her i naturen. Simpelthen. Jeg tager et skud på denne her. Det er en bad motherfucker, hva'? Hvad sagde jeg forkert? I så fald. Ahem. Snækker to steder. Det er lige lidt frækt det her, nu skal du høre en leg med planterne kan jeg forstå at sige flere. Flere forstande. Det kan blandt andet betyde, bare tænk på værste, ved du hvad jeg mener. Hvertfald. Vi går videre. Lidt så rød. Min yndlings matcher mit hår. Min sko. Matcher min sko, ja. Det gør de. Ja, vi går videre. Ved! Hernede. Matcher til det der snobrød, jeg har fået på min arm. Snobrød er hvid. Det passer godt. Som sagt. Snobrød. Og nu er ikke nogen perverse tanker. Der har ikke nogen perverse tanker her i vores lille pornoshop. Leg med tanterne, mener jeg. Der findes slet ikke noget sex i kanalen. Og så er det lidt for mig. Nå,
og den var tidligere vært er nu indlagt på psykisk afdeling med angst for æderkopper. Så jeg tager over midlertidigt. Men det var faktisk lige her, det skete. Æderkoppen var lige der. Det var farfra, hun faldt ned. Meget højt. Så vi kan se, hvordan lige her brækket armen. Blod har vi taget op. Og nu bag. Tak af derovre. Og der er kun noget af hendes sørgelige blod tilbage. Ja, det var, hvad vi kunne samle tilbage. Er du okay? Lad mig lige blive. Du der, ræk til nogen! Og vores første vært er nu kommet tilbage, da vores midlertidige nu er indlagt med slemme skader efter sit styrt. Goddag, vi er der. Du synes, det er ærligt. Og vi er klar til at genoptage jagten på onde æderkopper. Fyde. Vi har blandt andet forskellige de æderkopper i ildbrønd. Det gør dem store. De muterer. De kæmpe. Kæmpe. Lad os se, om vi kan få noget ud af ilden her. Ja, nu må jeg lige holde herop. Det er ikke sikkert, at kameraet opfanger det. Men i hvert fald, så er der store bløder nede i det her. Vi har fået til, at vi kan få nogle af dem. Kan du se? Det kan ses! Ja, jeg har... Sæt ind til snobrugspinden! Utrolige evner! Nej! Vi er ved at være sjov, I kan bare kæde mig op! Det er vores nye værter. Nu skal vi ned og sige hej til vores nye medlemmer. Og vi har så midlertidig kagepause på grund af kage.